Kommunen har ingen tidshorisont på, hvor lang tid staten er om at renovere deres stykke. Lad os gå hen og se, hvorvidt kommunen er kommet med deres stykke af strandpromenaden. KB-film er nu tilbage på strandpromenaden for at se, hvorvidt de nu er kommet med strandpromenaden på Sønderborg Havn. Det stykke I ser her er statens ejendom. Statens ejendommer hører til Sønderborg Slot. Renovering af dette stykke står ikke under Sønderborg Kommunes. Hænder. Vi er nu kommet ned til det stykke af strandpromenaden, der tilhører Sønderborg Kommune. Vi vil nu vise jer fra ishusen og hen til vikingeklubben, hvor langt de nu er kommet. På en våd lørdag ved strandpromenaden.